Velkommen til Game Plus News. I dag har vi et indslag fra Martin, som går kringvort af dwarfjer. Værsgo, Martin. Jeg hedder Martin. Jeg vil gerne fortælle lidt om vores skole-iPod, som vi har fået fra kringvort af dwarfjer i sidste time. Jeg bruger min iPad til at søge, og så spiller jeg også nogle gange. Og så har jeg også engang arbejdet med Joey, da jeg skulle lave udsamsord. Ja, så det er rigtig godt. Men jeg kan også lige se lidt, at jeg er på Pages. Hej, her kan I se, at jeg går ind i Pages. Så trykker jeg en plustal, så går jeg ind i kamerarulle. Og så vælger jeg et billede, som jeg kan skrive ovenpå og nedenunder. Og så trykker jeg ved siden af, så kan jeg skrive. Hej, her kan I egentlig gå ind i. Her kan I se, at jeg går ind i iMovie. Så trykker jeg plustal, så trykker jeg film. Så opretter jeg en film. Og så trykker jeg på en kamera-ting, som det ligner en kamera. Og så alle de film, jeg har lavet, dem kan jeg trykke på, og så kan jeg rette dem. Ligesom her, så trykker jeg på den, så retter jeg den. Og ligesom så sletter jeg også den her. Og det var så dagens indslag fra Martin. Ja, jeg har også hørt, at der var noget med skolen, at de savner et bedre netværk. Ja, det kan håndværkerne sikkert bruge. Nå. Men ønsk dem held og lykke. Og det var slut for i dag i Game Plus News. Hej hej.